du er jo tegneserieforlægger og har været i branchen i mange år med din egen stand her med Fahrenheit på Boforum. Nu står vi her på Farao Cigar stand. Er det noget med Fahrenheit og Farao Cigar? Er det det samme nu eller hvad? Ja, det er det på mange måder. Det solgte jeg i 2019 til Farao Cigar, men nu er det jo så det der hedder det imprint under Farao Cigar. Det vil sige, at jeg kører stadigvæk forlaget. Det er bare under dem, og de hjælper mig med distribution, administration og mange andre ting, som har med forlagsdrift at gøre. Hvad er der fede ved at komme her på Boforum, frem for at komme på en tegneseriefestival? Jamen, det er ikke fordi, det måske er federe at være her, men Boforum er jo meget større. Det er jo den største festival i Danmark. Der kommer jo 30-40.000 mennesker, og nok så vigtigt, så kommer der mange mennesker, som måske ikke lige læser tegneserier til dagligt, og det her, det er så en god måde at vise dem, hvad der også sker i vores branche på. Og mange har jo deres årlige tegneserieindkøb her, fordi de ikke måske kommer i en tegneseriebutik til dagligt. I dag er det en stor dag, fordi der har vi en masse gæster, der er inviteret af Boforum Comics. Der er Esat Ribic fra Kroatien, han er Marvel-tegner, og så er der Steffen Kvernland fra Norge, som er aktuel med en bog, der hedder En frivillig død, så de bliver interviewet, og så skal jeg jo lige tage mig lidt af dem, når de nu er her. Altså det er jo det, der noget af det, jeg synes jo, alt det, der er så fedt ved Boforum, det er jo, at alle er jo af den samme årsag, ikke? De er interesseret i bøger, i tegneserier, tekster og hvad fanden er, ikke? Så på den måde er der jo en fantastisk stemning herude, synes jeg. Og det er til at lokke nogle af de der hattedamer til at købe tegneserier, eller er de her kun for at se Jussi Adler-Olsen? Ja, det er de jo nok, men der er jo også mange af de der hattedamer, og også med eller uden hatte, som jo godt kan lide det, der hedder graphic novels, som måske ikke læser de klassiske tegneserier. De går mere efter den der nye bevægelse, der hedder graphic novels, som jo kan nogle andre ting end den klassiske tegneserie, og det er jo i høj grad noget, der tiltaler et kvindeligt publikum, og måske også et ældre publikum, og et publikum, der måske ikke ser sig selv som tegneserier læser. Så de synes, det er meget spændende at lige at tjekke ud, hvad der er sket siden sidst.